Bissen 2016 vil jeg sige har været en succes. Jeg har fået masser af tilbagemeldinger fra glade ryttere, der kommer i mål og siger, at ej, hvor var det godt. Ruten er varieret, der er enormt smukt her, og det betyder rigtig meget for os at kunne give deltagerne en løbsoplevelse i den retning der. Ja. Jamen, ruten var rigtig fed, afvekslende. Der var god blanding af landevej og grussti. Jeg synes, det er super flot by at køre ind igennem. Vi har Galjebakken, vi kommer op af inde i byen, masse højdemeter, inden vi begynder at køre ud i skoven. Og så en masse fed single track og hurtige stier, så det er meget afvekslende og rigtig hurtigt i dag. Så det var super fedt med den her afveksling, og så komme ned i havnen og ligesom køre noget, man ikke lige kører til daglig. Jeg oplevede den som en sjov afvekslende rute, hvor arrangøren havde lagt et par overraskelser ind i form af nogle rigtig lede bakker. Når man kommer ind igennem bygninger og ind igennem museer og alt muligt, så giver det en helt anden stemning på løbet. Jeg synes, det er gået rigtig godt i år, og jeg er bare mega glad for at se alle de glade deltagere, der bare kører rundt og har en fed fest og en god oplevelse. Og når det er sagt, så er der jo også masser af folk omkring det, og masser af frivillige, der har stillet kræfter til rådighed. Jeg har lavet løb mange steder i landet, og jeg må sige, at Svendborg Mountainbike Club, de lægger altså en kæmpe indsats for dagen her. Det er helt unikt. Det er ikke tilfældigt, at der kommer glade ryttere tilbage fra sporet. Vi har også et børneløb, som vi kalder Juniorbissen, og der var 50 børn med i år, og det var rigtig fedt at se en masse glade unger i de rå omgivelser herude på Frederiksø. Altså, Frederiksøen er unik som kulisse, og når man ser dernede med børneløbet, der kører rundt derude mellem skråt og skrammel, det er simpelthen helt unikt. Kulissen er jo rigtig fed hernede på havnen, og bissen er jo det helt rigtige navn til det løb her, så jeg synes, det er rigtig fedt.